Jamen, hun er jo smuk. Ej, hvor er hun smuk. Og alle smuk selv. Jamen, altså, man kan jo se, ja, ja, hun er jo en glad pige, ikke? Jo, det er rigtig sikkert. Meget, meget kærlig. Hun skulle have, hvis hun havde Vi har en hest, der hedder Olof. Vi har en hest, der hedder Olof. Jeg elsker, at du krammer, Jette. Jeg elsker, at du krammer, Jette. Jeg elsker, at du krammer, det gør du. Det er godt, at det er simpelthen meget tydeligt at mærke, at, som du forklarede, nogle hunde gider, og hun andre gider hun ikke. Det er meget tydeligt at se på den måde, som hun går rundt. Hold faktisk. Ja, det er det. Ja, det har jeg også set. Jamen, det er så tydeligt. Nu har jeg set en forbi hunde. Hun tænder sig ned på lumsen, og så går hun til hende med hovedet, når der er hunde, og ikke vil vise sig.